Hej alle sammen. Søren fra Sponsoring to B-Center. Coronavirus. Vi hører ikke om andet i medierne, og det er rimelig hardcore. Hardcore situationer kræver hardcore beslutninger. Og vi har faktisk valgt, at fra på onsdag, altså onsdag den 25. holder vi butikken helt lukket. Det betyder også, at vi har nogle dage nu, hvor I kan komme ned og få lavet den sidste shopping. Står I og overvejer en cykel, så er det altså nu, I skal komme ned. Skal I have lavet jeres cykel, så skal I ringe ned med det samme og få booket en tid, så vores mekanikere kan nå det. Vi vil arbejde alt det, der skal til, indtil på onsdag, hvor vi altså lukker butikken ned. Vi håber i morgen, som til vanlig, fra 9 til 14. Søndag fra 10 til 12. Mandag tirsdag fra 9:30 til 5:30, og derfra vil butikken altså være lukket. Vi er stadigvæk til rådighed via telefon. Ring til os, hvis der er nogle spørgsmål. Jeg har butikkens telefon og selvfølgelig min egen telefon, så I kan altid ringe til mig. Om der måtte være et eller andet, der brænder på, der ikke kan vente, så må vi se, om ikke vi kan lykkes. David tager mobilen med hjem fra værkstedet, så han er også til rådighed, hvis der måtte være spørgsmål. Men ellers så lukker vi ned på ubestemt tid. Alt efter hvor lang tid der går, hvor lang tid skolerne holder lukket, så vil vi også holde lukket. Og det er jo en blanding af en etisk beslutning på, at vi alle sammen står og gerne vil være hjemme og sikre, at vi ikke smitter hinanden. Omvendt står vi som butik og råber og skriger på at få folk ned i butikken for at handle hos os. Og det giver ikke mening. Det er sådan lidt at både blæse og have mel i munden på samme tid. Så vi vælger altså at tage hjem, sørge for, at vi ikke selv bliver syge, passe på vores familie, og også i virkeligheden tage lidt hensyn til jer som kunder. Vi ved ikke, hvad der sker. Vi ved ikke, hvor lang tid det her kommer til at tage. Alt er egentlig mega uvist og en crazy situation. Men ring til os, så står vi klar til at tage en sludder for en sladder. Det kan være, at vi ses i skoven. Nu får vi tid til at cykle en masse. Men altså, beslutningen er truffet. Vi har åbent til og med tirsdag fra onsdag den 25. er Sponsum til Basen, der er lukket. Er på telefonen og på mail. Giv os et kald, hvis der er noget. Så tager vi det derfra. Men have nu en rigtig god weekend, og jeg håber, at vi ses, inden vi lukker helt ned. Og igen, sørg nu for at få ringet med det samme og få booket tid, så vi kan planlægge indtil, at vi vælger at lukke. Ha' en rigtig god weekend. Vi ses alle sammen.